Det skulle aldrig være kommet her. Du lader ham gå lige nu. Det er desværre for sent. Se, for snart 30 år siden, da jeg begyndte min 17, der lagde jeg mærke til en lille bog, som... Hvad fanden har du den, lille ulækre lort? Lad ham være. Au. Stille! Ej Jens, hvad laver du her? Jeg fulgte bare med. Stillet! Dig! Jeg troede, jeg havde færdiggjort dig. Du har ikke færdiggjort, men jeg døde af at falde over en kost. Men efter. Nu skal jeg læse disse hellige ord af Satan, og så skal jeg ofre denne jomfrudreng. Hans, jeg har bare lige et spørgsmål. Hvad er det der? Nu er du færdig. Satan bliver glad for dit års fangst. Nu har jeg det. Stabilt. Fucking endelig, mand. Jeg giver en under Hans. Yes. Det skal fejres. Respekt. Sådan, Lille. Yes. Skørt, Lille. Farvel, venner. Hvad I skal have? Sådan en kan holde sig. Dobbelt trippel chokoladekage. Bare en. Den her er ikke